Copenhagen Fur har i dag udvidet de 80.000 kvadratmeter, som virksomheden i forvejen råder over, med en 9.000 kvadratmeter stor produktions- og lagerhal. Det glæder virksomhedens produktionsdirektør Søren Valentin. For det første vil det være med til, at vi kan mindske antallet af overarbejdstimer. Vi har arbejdet ufattelig meget de sidste 6 måneder, så det vil vi kunne gøre med den her nye hal. Desuden så vil vi få plads til at ansætte flere folk, så vi i fremtiden forventer endnu flere skæn, end vi har fået de seneste år. De nye arbejdspladser, som den nye hal bringer med sig, glæder ikke kun Copenhagen Fur, men også flere af landets politikere. Blandt andre folketingspolitikeren Morten Bødskov, som holdt indvielsestalen. Det er også et godt boost til den københavnske vestegn og til Danmark som sådan. Jeg forstår, at man ansætter stadig flere og flere og flere, og det er jo fantastisk godt. Jamen altså, hver eneste gang, der bliver ansat en ny i et privat job, er det jo godt for lokalområdet, det er godt for den enkelte, og det er sandelig også godt for Danmark. Men også lokale politikere fra Glostrup var mødt op for at fejre udvidelsen af både kvadratmeter og medarbejderstab hos Copenhagen Fur. Jamen jeg har for at være med til at fejre, at en af vores vigtigste virksomheder udvider, og det går rigtig godt her. Så er det også lidt specielt den her virksomhed, at den faktisk ansætter rigtig mange mennesker uden en eller anden speciel uddannelse. Og det gør jo, at det bliver ekstra vigtigt. Der er jo ikke nogen tvivl om at komme ind før. Det er sindssygt vigtigt for os i Glostrup. Der er rigtig mange arbejdspladser, og der er rigtig meget prestige i det, og det er vi utrolig, utrolig stolte af i Glostrup. Copenhagen Fur byder på fadøl, flæskesvær og musik til indvielsen, og det bliver forhåbentlig ikke sidste gang, at Copenhagen Fur åbner dørene for den slags arrangementer. Jeg er helt sikker på, at når vi har bygget de næste 10.000 kvadratmeter, så holder vi en ordentlig fest til.